Det er nu tid til at få gemt, og det vi skal huske, det er, at vi skal gemme både til selve terrænmodellen, eller overfladen, og også DGN-filen. Jeg starter med at gemme det til overfladen inde i Power Inroads Explorer. Der har jeg den der, og jeg vælger den her, og siger File, og så Save. Så har jeg den til senere brug. Jeg kan lægge mærke til, at herinde under Windows, der kan jeg show and hide, altså fremkalde og lukke Inroads Explorer. Så vil jeg også gemme det igen filen, og der vælger jeg Save As, og så giver jeg den et nyt navn. Og nu kalder jeg den så for C den her gang, og siger gem. Det er den, jeg vil arbejde videre med scenen der, og lægge mærke til, at alle ting det bliver åbent igen, alle lag. Jeg vil så vælge nu lige at sige Save As, og så også gemme den som en backfil, for at jeg har en backup af den. Så siger jeg gem der. Sådan.